Selvfølgelig finde en eller anden bil. Men det er bare det hele tiden, at det får altså til at crashe spillet, hvis den ikke bliver opdateret. Der kommer nye versioner flere gange om året. Det er altså bare en fil, der ikke eller andet, så skal man til at finde ud af, hvad det er for en. Hvis man har 20 mods, så skal man til at alle 20 gange skal man tjekke. Så ja, kom 3 nat. Vi har 90.000. Så vi kan faktisk betale et lån tilbage. Gør vi. Og nu kan vi låne det billige lån til 12. Det gør vi så bare ikke. 77.000 mangler der. Og vi kan lige se på den der driver der. Jeg kigger på long distance, når de er oppe på max. Så skifter jeg til ADR, så jeg gør lige lidt hurtigt. Det er så meget, når man skal gøre det, når man har 200 eller 100. Balance der. Ja, det var så ikke worldmap, jeg skulle åbne. Jeg skulle åbne jobmarked. Og ikke det her. Ja, Alga til Urbane. 5.500 km, det er sådan det længste. Nej, det er over landjord. 5.4. Fra Subakudu, der har vi været i, til Pau. Og det er ikke engang det længste. Kan jeg komme helt derned. Eller helt derned Valencia. Og vi er her. Okay, der har vi simpelthen ikke til Svalbard. Ja, det kunne vi så godt. Og så kunne vi køre over Kaliningrad lige der. Ja. Men der når vi altså ikke derop. Ikke i den her video. Men det bliver så nummer 4 garage. Vi køber der så. Der er så også den der vanskelig levering, man skal helt derop af bjerg og de der vanskelige sving. Det er ikke sikkert, at jeg kan det. Det kan også godt være, at så jeg kommer til at opgive lasten, så jeg kører den der. Det får vi se. Det finder vi ud af. Det skal heller ikke være sådan, at det er 2 km mere længere. Og vi kan prøve
og køre sådan lidt anden vej i Finland. Men vi kan låne 400.000. Gør vi så. Så faktisk godt den trailer vi jo herinde for der klart til siden. Så godt den trailer her. Se hvad vi har på hængeren her. Ja, det er jo ikke set den mørkt. Fik vi noget her. Og lad os kigge på mappet. Men her har vi nok ikke kørt. Her har vi kørt. Nu tænkte så at køre over. Kaliningrad, det er Rusland. Og det er så nogle nye veje her. Jeg prøver at køre de her små her. Og så kan vi køre op langs kysten her i stedet for. Har vi ikke kørt os ellers. Lad den bare være her. Jamen, vi har det nemlig samme sted der. Det er de der svære sving her. Det er ikke så lige, men det må vi se på, hvis vi kommer så langt. Om vi kan få den trailer rundt her. Men ellers er der også det der værksted, man ryger hen her. Hvis man sidder fast. Men der er flere steder vi ikke har været på, så vi ikke har været heroppe. Nå, vi har ikke været herude. Og tænk på at købe den her garage der. Ja, det finder ud af, at det er en meget lang tur. Thank you.
sådan en trailer her. Det er Stewart. Skål her. Det er en meget lang tur. Og der er halvanden time tilbage, og selvom jeg kører de her halvanden time, og jeg kører 3 timer mere, tror jeg ikke engang, at den bliver færdig. Prøv at se, jeg er ikke sikker, så kører 9 timer i dag. Tjek det her upload her. Den er 147, det er 147, 79%. Jeg synes, at jeg så den skiftede. Jeg kan også lave noget andet noget end at køre timer truck, men det er jo fint nok nu, når mit liv er sådan lidt, ja, det er sådan lidt krise. Jeg har jo betalt min regning, men jeg har bare ikke nogen penge. Jeg har ikke penge til noget helst. Så med klar kører 9 timer nu, så er min dag gået, men lad os se, hvor skal vi hen nu. Vi kører Budapest. Jeg kører over Krakow. Men vi holder os bare til vejen. Det er ikke noget med at begynde at køre ind i 20 forskellige byer. Så skulle der lige være, at de var på vejen. For eksempel den her, det ved jeg ikke om vi skal køre rundt. Skal det sådan lige der være på vejen? Ja, så vælger den anden vej, det gør det heller ikke noget. Gennem Krakow. Jeg skal køre rundt der i Radom. Og Warszawa. Runde herinde. Ja, så er vi forbi det her. Det ved jeg, det kunne det også. Ja, så laver vi sådan en runde i Kaliningrad. Faktisk med en færge her. Og køre alle mulige mærkelige steder hen. Ja, det kan man selv gøre. Når man er her, kan man selv køre lidt rundt. Det skal vi heller ikke køre for meget rundt. Der. Og gennem en Riga. Tallinn har vi været, og Helsinki. Vi kan også køre gennem den her by.
Ja. Lad os bare holde det til det. Kan også være, at vi kommer for sent nu. Speeding. Ja, det lyster lidt. Der er altså trafik her. Og der. Ja, så skal du i hvert fald ikke starte den her. Kæmpe crash. Men det er fint nok, bare vi får betalt den der sidste. Der er et lån tilbage. Eller derude. Der er ikke nogen, der siger, at vi skal købe en garage på Svendbarns. Så men jeg synes, vi skal betale det sidste lån ud, og så låner vi ikke mere. Den her last giver så også... Ja, den her last giver 123.000. Så skal vi sige, måske vi får 100. Ja, men vi får sandsynligvis 0. Jeg har gjort ruten lidt længere her. Men er nu blevet det lyst? Så næste gang jeg kører det, jeg kører selvfølgelig ikke ind i byen, jeg har været i. Der er ikke så lov, så der bliver jo færre og færre, jeg bruger ikke tid igen. Så jeg kører ind i byen, jeg har været i. Så det er derfor, det er lidt sjovt, jeg kan være flere år siden, 2 år siden, jeg har været nogle steder her. Men det er selvfølgelig, jeg startede tidligt med at køre i dag. Jeg startede kl. 9. Og klokken er... Klokken er 3:15. Det er 4:15. Og den er 4:45, når jeg kører 6 timer.
Så det er jo meget passende. Så har jeg hele aften til at se Netflix. Ja, det finder ud af, hvad jeg gør. Om jeg har lyst til at køre, når jeg kører en halvanden time mere. Det kunne man også godt slutte af for nu og betale al gælden tilbage, køre op til Svalbard og købe garage nummer 4. Men det er altså mange penge, tror jeg ikke, vi lov at lave. Det er 280.000 kontant. Der er en time og 26 minutter tilbage, og før den tid er gået, synes jeg simpelthen, at jeg skal betale det sidste lån nu, så vi er gældsfri, så låner vi ikke mere. Så det er der i hvert fald et mål nu, at gældsfri og 3 garager og 14 drivers efter 50.000 km. Kristiansand. Nu har jeg glemt, hvad den åndssvagt by hedder helt op nordpå. Ja. Kirkenes. Kirkenes hedder den. Men er det jo tage noget tid, inden vi kommer derop. Den her bro, det er også en, man kan huske. Ja, når man kommer i dagstimer her, der er noget bygge og alt muligt. Så kan jeg ikke se det her mørke her.